Og jeg synes, det her det er imponerende. Fantastic. De siger, det er smør. Det er smør, jeg lige røg. Ja. Det er sgu da noget svineri. Jamen, jeg er nede på Pejsegården, hvor jeg plejer at være nytårsaften. Men der har de jo lavet de her svaner i is, ikke? Altså, det kan jeg sgu da forstå. Det der, det er sgu da madvarer, ikke? Jo, men det er jo... Jamen, det er originalt. De gør noget ved smørpuklerne, ikke? Også på EU-lærer, ikke? Det hører vi ikke om mere. Jamen, det er værst.